højere, når I er blevet gammel. Ej, hun kan da overleve det der. Ja, det er næsten samme hud. Skal du også om at kigge, Alva? Ja, jeg står lige her. Du kan stå ind imellem, hvis du gjorde før. Så er det lige lidt... Tænk man for mange kiks, hva'? Når man kunne få nogle stykker. Jeg har tømt med hele flasken. Ej, prøv lige at se, hvor er han sej. Hvor er han sej. Se, vi kan håbe nogle af bilene, de er på vej hernede, og hvad er det, der er sket? Ja, der er en bil, der er kørt ind i en lygtemaste, og der sidder altså en i person, en person inde i bilen, og vores første mand, vores første vagthavende, han er allerede lige ude og lave en situationsbedømmelse af det, og de andre, de er nu på vej. Og her, der får vi så autosprøjten frem. Og ude, der kommer holdlederne, og det kan vi jo også se på hans vest. Han har den røde vest. Det er holdlederne. Hans opgave er så at komme over og få fat i første vagthavende, så får han lige helt præcis at vide, hvad er det, opgaven går ud på. Hvad er det, der er situationen? Nej. Og så prøver jeg lige igen med den her mikrofon. Så kan det være, at jeg også selv kan se en lille bitte smule af det, der foregår. Hold, de stiller nu op, og de er klar til at få deres opgave. Og der er jo ingen tvivl om, i den her situation, der skal vi jo ind og have stabiliseret situationen. Man kunne måske tænke, at det første, vi skulle gøre, det var faktisk at hen og have fat i personen. Det er ikke nødvendigvis det, der er tilfældet, fordi... Der kan være fare for, at bilen den bryder i brand.
Det kan være, at bilen står på et ujævnt underlag. Og derfor, når vi begynder at arbejde med bilen, så kan det være, at bilen lige pludselig begynder at trille. Og det er absolut ikke heldigt. Så derfor så skal vi jo have sikringsslange ud, så vi kan slukke eventuelle brande. Vi skal have sikret bilen, sker ved, at man sætter nogle kiler ind under, og så punkterer man ind i dækkene, og det er ret brutalt. Det er bare med en kniv. Det skal gå så hurtigt som overhovedet muligt. Og der er nogen, der tænker, så har vi lige ødelagt fire dæk, og om vi har en aftale med dækfirmaet. Nej, det har vi ikke, men jeg er stensikker på, at der er så mange skader på den her bil alligevel, så det har ingen betydning. Det handler om, det er at tage sig af den til skadekommende. Når det er sådan, man har det, man kalder højfartsulykker, så er der risici for, at man har fået alvorlige skader indvendigt i kroppen, som man ikke umiddelbart kan se. Derfor er det utrolig vigtigt, at denne frigørelse den kommer til at foregå meget gelinde, og det er altid med den tilskadekommende i fokus. Som vi kan se, så er der allerede nogen, der har kontakt til den tilskadekommende. Man har fået pillet en bagrude ud, og så har man altså faktisk taget en af ambulancefolkene og sat ind bagved til at støtte nakke og hoved, og også finde ud af, hvilke skader vedkommende har inde i bilen. Så kan vi sige, at det næste, der faktisk skal ske, det er faktisk efter princippet, vi tager ikke personen ud af bilen. Nej, vi lader personen blive, men vi fjerner bilen rundt om personen. Og dermed så er vi med til at sikre, at vi ikke kommer til at forværre skaderne, som vedkommende har fået i forvejen. For de her, der står tættest på, kan I se, at der er lagt noget plastik hen over de to. Og det er selvfølgelig for, at når de begynder at klippe i køretøjet, så kan der altså komme glasskår. Og for at beskytte dem mod det, så har man altså pakket dem ind i plast, så at sige. Og alt det her, det er aftalt på forhånd. Det er sådan, at når nu at vi så den nede på garagepladsen, at de løber ned og stiller sig på felterne, så har de et funktionsnummer. Der er en 1'er, en 2'er, en 3'er, en 4'er og 5'er på et hold. Og de funktionsnummer bliver også brugt her. Så ved man, hvad skal 1'eren og 2'eren gøre. De skal have fat i klippeudstyret, de skal have det klippe. Hvad skal 3'eren og 4'eren lave osv. Så det er altså ikke noget, man skal til at stå og diskutere ude på stedet. Det ved man allerede, når man kigger på sin vagtliste. Hvilket funktionsnummer har jeg i dag? Jeg kan også lige nævne, at disse funktionsnumre, de skifter, så det er altså ikke sådan, at man altid er chauffør, eller altid er etter på autosporten. Man skifter altså i numrene, stort set for hver eneste vagt. Vagtholdet er dog delt op således, at vi har de yngste, de er hjælpere på et vagthold, og så har vi de ældste, de er selvstændige. Og tit og ofte, så er de sat sammen sådan, at man har en for ældste, en for de yngste hold sammen, så kan de altså samle løse en opgave. I øjeblikket så handler det om at få skabt mere plads ind i bilen, og det er at få dørene op. Og biler er meget sikre i dag, og det er ikke altid meget lige enkelt at få dem op. Bilerne er stærke, de er forstærket, således at det beskytter førerne og passagererne på bedst mulig måde. Men det her hydraulisk værktøj, som har en enorm stor kraft, vi taler om mange tons, at det kan klippe med, og man skal ikke sætte fingrene i. Det er, man kan ikke engang høre, at værktøjet går ned i omdrejninger. Så det handler selvfølgelig også om sikkerhed. Det handler om uddannelse, og det er jo det, som vi leverer herinde i hverdagen. En bil, den
uanset hvordan den ser ud, så er den altid delt op sådan, at man har nogle lodrette stolper. Den ene, den er heroppe ved forruden. Den kalder man A-stolpe. Så har man bag ved førersæderne, der har man en B-stolpe. Og så har man en C-stolpe. Og så er der så nok nogen, der tænker, ja, jamen, vi har sådan en lang limousine. Hvad så hedder det så? D, E, F, G. Så nej, alt hvad der ligger bagved, det er C-stolper. Og i det her tilfælde, der ser det ud til, at de har truffet beslutningen om, at man klipper om for bagenden af. Det er længst væk fra den tilskadekommende. Så de starter med at tage C-stolperne. Og hvis ikke tager meget fejl, så vil de nok bagefter komme hen og tage de midterste, altså B-stolperne. Og så tænker jeg, at de vil vælge en metode, hvor de egentlig bare tager taget og vipper ud over motorklappen. Ja, så har vi altså fået lavet lidt af en omvendt cabriolet. Findes et tog i her i øjeblikket, så for at sikre, at taget ikke falder tilbage, når de nu begynder at klippe i de såkaldte B-stolper. Og igen så ser vi, at vi har ambulancefolkene. I Beredskabsstyrelsen, der kører vi ikke ambulancer. Så det er sundhedsberedskab, vi har i Danmark, der tager sig af det. I dag spilles de dog af nogle af vores egne, og for nørderne, som sikkert også er mødt op i dag, undskyld udtrykket, men jeg er helt sikker på, at der er nogen af jer, der har været her før, og der måske også kender nummerpladerne, ja, så ser I på ambulancen, at den faktisk har et nummerplade fra Beredskabsstyrelsen. Det er en træningsambulance, som vi bruger på alle vores kurser nede i Tinglev. I Tinglev uddanner vi nemlig også al indsatspersonel på ledelsesniveau, både i brandberedskabet og redningsberedskabet, også for politiet og også for sundhedsberedskabet. Fuldstændig frigørelse her med sikring og alt hvad der dertil hører for at være helt sikker på, at vi ikke forværrer skaderne hos den tilskadekommende, ja, så er det altså noget, der tager tid. Det er ikke unormalt, at sådan en indsats som den her, der vil man bruge 20 minutter til en halv time på at få til skadekommende fri af bilen. Der findes også andre metoder, noget der hedder kæderedning. Den er ikke så skånende over for den tilskadekommende, men til gengæld havde det her nu været snestorm minus 10 grader, ja, så ville det faktisk være livsfarligt at bare sidde inde i bilen, og der tæller hver eneste minut. Så derfor har vi i andre tilfælde andre redningsmetoder, som går hurtigere, men hvor vi må sige, vi kan måske komme til at forværre deres skader. Men hvis vi ikke gør det, så dør de alligevel. Her har vi set, så har de fået taget lagt frem, og nu er det så den næste opgave, den kommer. Det er at få den til skade kommende ud. Det man gør, det er, at man tager faktisk et bræt, meget stift bræt, skubber ned under den tilskadekommende, ned under numsen, og så trækker man lige det sidste op, og så vender man den faktisk ud. Og på den måde, så sørger man for at holde hele rygsøjlen ret igennem hele forløbet. Og når de så er kommet ud, så vil den helt rigtige procedure være, at så skal de faktisk også spændes fast på båren. Og jeg ved ikke, om I nogensinde har set det på film eller andre steder, altså bruger man gaffatape. Og det er bare noget af det bedste. Så det er ikke løgn, det er det, der sker for at fixere hovedet, så det sidder fast på borgen, så de simpelthen overhovedet ikke kan røre sig. Armene ind til kroppen, benene samlet og det hele, alt sammen tapet sammen med gaffatape.
det foregår jo koordineret, hvor der har. I kan ikke høre det, men der er kommunikation imellem de her, og det er sådan, der er altid en, der har kommandoen, der siger 3, 2, 1, træk, og så videre, og så videre. Altid lige kigge rundt, er I klar til, at vi nu løfter, så alle de er med. De, som viser, hvordan man laver frigør her, det er vores sergeantelever. Og sergeanteleverne er dem, som skal være mellemledere. De skal være undervisere i vores system. Det er dem, som kommer ud som holdledere, altså kan lede op til 7 mand ude på et skadested. De har fået æren af i dag og fået lidt ekstra træning, så ud over at lave det her demonstration for jer, så er det altså faktisk også træning, altså en del af deres uddannelse, således at de er bedre til det den dag, at de kommer til at stå i den virkelige situation. Så har de fået den til skadekommende ud. Lagt på det her springboard, som man så igen lægger oven på borgen, og så bliver de ellers sat ind i ambulancen, og nu er de så klar til at komme afsted på hospitalet. Og havde det været en virkelig situation, så havde man jo allerede her på nuværende tidspunkt taget kontakt til hospitalet og fortalt, at man har en til skadekommende med de og de skader, så er det ledes, at hospitalet er klar til at tage imod dem. Og politiet ville selvfølgelig også have været herude, dirigere trafikken, sørge for at få afspærret, således at nysgerrige ikke kommer for tæt på. Og ikke mindst så får de fundet ud af, hvem er det her, og så får de jo kontakt til de pårørende for den tilskadekommende, således at man ved, at når er ens mormor for eksempel kører galt, og det er selvfølgelig aldrig en klar eller en rar besked at få, men det ville være langt værre, hvis man ikke fik informationen. Yeah.
Thank you.
Thank you.